Hans? Ja? Har du 2 minutter lige? Ja, kom der indenfor. Jeg har lige fået en af de her nye skævhals her. Nej, jeg kommer lige ned fra 7. B. Jeg havde lige kristendom. Har du også det nu? Jamen, jeg lærte dem jo om sådan en afrikansk stammedans. Ja, det lyder da spændende. Så plagede de jo om vi skulle prøve at komme i trance. Ja. Jamen, jeg havde lavet noget svampesuppe, og så en tromme og en rasselspand. Nå. Var der nogen, der kom i trance så? Ja, Mona, hun kom da helt i trance i hvert fald. Nå? Ja, hun stod og vendte det hvide ud af øjnene, og så rejste hun sig op og stak en passer i brystet, så blodet løb ned imellem hendes bryster. Jamen, hvor var du henne i alt det der? Jamen, jeg var ved at jage en bjørn væk. Nå? Jeg stod i bare overkrop og tegnede på mig selv, jo. Det lyder da, som om I har haft noget af en time derinde. Ja, vi blev klogere. Det tror jeg ikke er noget, Søndergaard skal blandes ind i hvert fald. Nej, men han har da fået nys om det allerede. Har han det? Ja, han vil til bunds i det her. Nej. Puha, Jon. De der overvågningsbilleder fra vores klasseværelse fra i dag. Ja. Har du ikke mulighed for at lige slette dem? Det tror jeg, det kommer til at pege tilbage på mig. Hvad gør vi så? Ja. Kunne man ikke bytte de der overvågningsbilleder rundt med dem fra sidste uge af, Hans? Hva? Nå. Det er faktisk ikke nogen dum idé, Jon. Er det sådan, vi gør det? Ja, det prøver jeg lige at kigge på. Tak for det, Hans. Vi må jo hjælpe hinanden, Jon. Ja. Kigger du om i aften? Det vil jeg meget gerne. Hallo. Ja, hallo. Jeg tager noget skævhals med.